Og så vil jeg også godt sige, at jeg synes, det er helt fantastisk, at regeringen får lov til at slippe igennem med den måde at lægge tal frem på. Ikke? Det svirer jo med milliarder, som ingen kan overskue. Sidst har vi åbenbart et eller andet rum på 50 milliarder. Hvordan fremgår de? Kommer de? Ja, det fremgår ved, at alle tallene lægges sammen år for år. Det er virkelig ikke den måde, man har regnet på før. Og jeg synes, man i sandhed kan sige, at Anders Foghs kreative bogføring, den er fortsat.